Hvor højt var det sidste hegn, du så? Hvor højt var det sidste fyrretræ, du så? Havde det sidste fyrretræ, du så kogler? Hvor har du sidst set et egern spise en kogle? Hvor har du sidst set et egern løbe over en sti i skoven? Hvornår har du sidst gået på en smal sti?